Okay, hej alle sammen, og det her det er Timer. Eller det er i hvert fald det, jeg kalder ham på YouTube. Så jeg vil bare lige hurtigt vise jer en video om, hvordan man laver en backup af sin verden, eftersom min gik under. Så ja, man går bare ind på Options, så står det her. Ja, det er også der, hvor man ændrer sine teksterpakker og alt muligt, men så trykker man på den her. Okay, så når man trykker der, så kommer den her op, og så trykker man bare over på Minecraft. Og så åbnes det her op, og så åbner I bare mappen Save. Okay, så kommer jeg ind på det her. Så dem der bare er lavet som normale mapper, det er den verden. Så kan I bare gå ind, trykke højreklik, gå ind på kopier, og så bare gemme den, hvor I nu vil. Så har I en backup af den, og hvis jeres verden bliver slettet, så kan I bare, så tager I bare backuppen, og sender ind ved den her mappe igen. Så det er sådan, man laver en backup af sin verden. Håber I nåede mit afsnit, eller hvordan man laver en backup af sin verden video. Så ses.